Hvad er det? Jeg er en superhelt. Men hvorfor har du ikke sagt det? Det var jo hemmeligt. Hallo, hvad er der sket? Er I okay? Hallo? Hvad er det, vi skal have? Hvorfor har du indkaldt os til møde? Fang en lige og dræb hende. Hvorfor det? Hvad får vi for det? Alt. Lad os gøre det, Rønløve. Vi gør det her! Vi skal have noget lokkemad. Jeg skal gøre det! Det her med dig! Røg på dig! Sådan. Her, er du okay? Ingen ved, hvad der nu skete. Men én ting er sikkert. Kampen var stadig ved. Og det vil den gøre for evigt.